Hej, jeg hedder Katrine, og det her, det er min bedste venindes lille bærbamse. Og de fleste, de vil gerne vide, hvad mit yndlingsdyr er. Og det er altså en kamel. Fordi altså, den har en pukkel og en pukkel, og så kan man tage den imellem. Det er sejt. Jeg har selv prøvet det. Og så, så kan man fandme optage det. Hvad? Så kan man fandme optage det. Okay, jeg har, som alle piger, eller andre piger, så har jeg sådan noget med mine ben. Og drenge, de har også noget med deres ben, den er bare sådan lidt længere. Altså vores er måske sådan her, og deres den er længere end det her. Længere, sådan her måske. Ja, det her ser måske lidt dumt ud. Nå, okay. Ja, okay. Hvad? Ja, jeg har nogle vitser, eller nogle gåder. Godt. De kommer nu. Nej. Godt. Der. Okay. Far. Lad nu være lige nu. Okay. Far. Der er en mand, der banker på døren. Han siger, han samler ind til en svømmehal. Faren. Okay, søn. Så giv ham en spand vand. Godt. Okay. Hvordan kan man genkende en tosses blyant? Den har et viskeleder af begge ender. Ja, godt. Hvorfor klarer tossen? Nej, den gider vi ikke sige. Hvad kalder en tosse sine forældre? Mor og far. Hvorfor spiste tossen sin 20-kronemønt til frokost? Fordi hans mor havde sagt, at det var til hans frokost. Ej, jeg synes, det er ikke sjovt. Jo, jeg vil bare lige sige den her. Hvorfor ville tossen ikke have en lommeregner? Fordi han godt vidste, hvor mange lommer han havde. Nå, godt. Så tager vi den næste. Ja, okay. Vi skal lige finde gåder. Ja, gådefuld 30. Godt. Okay. Hvilke duer kan ikke flyve? Vinduer! Hvad skal man spise, hvis man vil være god til sigte, eller til, hvis man vil være god til skydning? Sigtebrød! Hvad lugter mest på et apotek? En næse! Hvorfor går italienerne med blå seler med hvide og røde striber? For at holde bukserne op! Hvorfor har en ko horn? Det vil se dumt ud med klokker. Jo. Hvorfor hoppede damen i havet? Hvorfor bølger havet? Nå. Trykkede jeg? Nå. Bam! Nå. Hvad kalder man nyfødte heste på Bornholm? Et føl.
Goodbye. Og jeg hedder Katrine. Papa.